Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter om ADHD og autisme. I dag skal jeg har fået et spørgsmål på Messenger om, hvad man kan træne, når man har autisme eller ADHD. Om der er nogle ting, man bare skal give op på og sige, nå jamen, han har jo autisme, eller hun har jo ADHD, eller hvad det nu er, og så opgive det, og så bare erkende, jamen det er fordi, det er for svært. Jeg har snakket med lærere, som siger, jamen, bruger de det ikke bare som dårlig undskyldning? At jamen, jeg kan ikke koncentrere mig, jeg har ADHD, så jeg skal ikke lave opgaven. Og ja, det er et stort spørgsmål, og det er umuligt at svare på det generelle plan. Fordi jeg har mødt børn med både ADHD og autisme, som vil gøre hvad som helst for at slippe for en boglig opgave, hvor man skal skrive noget ned med blyant. Men jeg har mødt endnu flere børn med autisme og ADHD, som faktisk allerhelst ville honorere de krav, der bliver stillet i skolen. Møde de krav, opfylde de opgaver, der var. Jeg har mødt mange børn med autisme, som simpelthen ikke kan lyve. En skøn ting som lærer at vide det. Jeg har mødt rigtig mange børn med ADHD, som næsten ikke kunne lade være med at lyve. Jo også fordi, at de dels havde brug for at prøve grænser, hvor langt kan jeg gå, og dels ikke kunne magte at være i det, så hvis der skulle løgn til at komme ud af det, så var det det, der skulle til. Men i alle tilfældene har jeg ikke mødt ting, jeg ikke kunne træne. Jeg har mødt ting, hvor jeg har tænkt, det her, det lærer han aldrig. Vi kommer aldrig videre, det er håbløst. Skoletingene er håbløst. Vi får ham hen aldrig til at lave matematik, vi får ham hen aldrig til at skifte tøj i idræt, hvad det nu kan være. Men jeg har altid måtte ændre mening. Jeg vil så lige indskyde her, at jeg har aldrig haft børn uden sprog. Der er jo børn med autisme, som simpelthen ikke har kommunikative evner, eller i hvert fald fravalgt dem, eller ikke har sproget, eller ikke bruger det. Og der har jeg ingen erfaring. Så undskyld til jer, hvis jeg kommer til at sige noget, der ikke passer. Men jeg har haft børn, som træk kniv, lige så snart de blev en lille smule provokeret. Jeg har haft børn, som ødelagde deres bøger, når de skulle lave noget. Jeg har haft børn, som stak af hele tiden. Vi skulle lede efter dem hele tiden. Børn, som konsekvent lagde deres afføring ved siden af væset, og man tænkte, de lærte aldrig, var det ulækkert. Men alle de ting er der blevet arbejdet med. Alle de ting er der blevet trænet med. Og jeg vil sige, koden til det, for der er en kode, og den er ikke altid nem at knække, men koden er at forstå. Koden er først og fremmest at forstå. Er der angst for WC-kummen? Er det en eller anden angst med, at den suger mig ned? Den suger jo vandet og store pølser ned. Kan den også snuppe mig? Er det, fordi WC-brættet er koldt? Og den sansejag, det giver op på de afkølede baller, når man sætter sig. Er det det? Er det kravene, der er simpelthen for store, så hjernen bare siger, flygt eller angreb? Okay, jeg flygter, og derfor stikker barnet af, hver gang du ser matematik på. Er det, fordi opgaven ikke er forstået? Når du siger, nu skal vi have matematik, og barnet tror, at nu skal jeg lave hele bogen. Det stopper aldrig. Eller nu får jeg lektier fra hjemme, hvis jeg ikke når det. Så jeg må hellere helt stå af, først som sidst. Der er med de børn, jeg har mødt, og jeg har mødt rigtig mange børn med autisme og ADHD i løbet af de sidste 20 år, hvor jeg har arbejdet med det, mødt rigtig mange børn, hvor koden var noget helt andet, end jeg troede. Hvor jeg arbejdede i øst med at få det her til at lykkes, og barnet ventede på at blive forstået i vest. Og jeg vil sige, før vi forstår, så kommer vi absolut ingen vej. Jo, vi kan komme nogle steder hen, men det er sjældent den rigtige vej. Det er sjældent, at vi laver afstanden mellem os og målet mindre, før vi forstår. Tit er der nogen, der bliver sure. Der kommer mere og mere afmagt og effekt ind i billedet. Der kommer mere stress og pres på. Det bliver sværere og sværere, indtil man sætter sig ned og forstår. Og det er jo så det næste spørgsmål. Hvordan forstår jeg det der autistiske sprog? Og den autistiske verden? Og jeg vil sige, i langt de fleste tilfælde, der er det bare at få stillet det rigtige spørgsmål. På det rigtige tidspunkt. Ikke lige der, når barnet ligger og skriger på gulvet. Men når barnet er trygt og glad, eller den unge for den tages skyld, eller den voksne for den tages skyld. Når man er tryg og glad, og man tør være i dialogen. Det er der, det rigtige spørgsmål skal komme. Og det rigtige spørgsmål kunne være, der er et WC-bræt, hvad tænker du? Den er kold, siger barnet måske. Og så er du på sporet. Tit så gør vi det, at vi går ind og forklarer, hvad vi vil have.
Nu skal du høre, alle mennesker sætter sig på WC-brættet, når de laver pølser, fordi det er rart, og mor bliver glad. Og sådan gør man, fordi så er der ikke nogen, der skal tørre op, og det lugter ikke, og sådan. Vi forklarer, hvad vi vil have. Men vi går ikke ind og forstår, hvad barnet eller personen med autisme eller ADHD oplever. Og det er det første spørgsmål. Det er den allerførste vej til afkodningen. Og igen er det jo rigtig svært med de børn, som ikke har sprog. Men dem, jeg kender, som arbejder med børn med autisme og ADHD, eller autisme uden sprog, de har jo de samme historier. Der skal bare gå sådan en anden vej end et spørgsmål. Der er det måske tegninger. Der kunne det være tegninger af et WC-bræt og en vingummibamse og en god tur på græsset. Og så en glad smiley og en sur smiley og en ked smiley. Og så skal barnet måske lave en streg eller pege. Og så kan man ligesom lure, når WC-brættet dekoder virkelig på en sur smiley. Og så er man på vej. Men hele opgaven består i at lægge alt det, du ønsker på hylden og gå ind i en dialog, hvor det nu er muligt, i hvert fald på det plan, det nu er muligt, for at finde ud af, hvad er koden til det her. For min erfaring er, at alt kan trænes. Alt. Og alt kan blive bedre. Hele tiden.